Godmorgen, her har jeg en lille demonstration af EasyCorrect, som skal vise, hvordan vi kan skabe forbindelse fra lærernes rettelser direkte ind i jeres læringsmaterialer med nogle få simple klik. Det her forestiller et lille uddrag af en eksempel på en elevopgave, og ideen er, at man egentlig bare kan trykke på nogle knapper, eller læreren kan, og så skydes der en rettetekst ind, som læreren har defineret, eller vi kan lave hele sæt, som passer til alle de her knapper, som peger direkte ind i jeres læringsmateriale. Her er der for eksempel linket til jeres forskellige ordbøger. Der er et link her, som eleven kan følge til den røde ordbog, og så slå det op, der nu er behov for at slå op. Alternativt kunne man linke til en video. Den her peger så på studieportalen, men det smukke for jer kunne jo være, at det kunne sende dem direkte ned i jeres e-bøger og læringsportaler og hvad der nu i øvrigt er lavet, som passer til alle de forskellige fag. Programmet kan bruges i alle fag. Det her det er bare lige et lille demosæt, jeg har lavet til jer. Man kan smide nogle forskellige symboler ind. Hvis man er tilfreds med et eller andet, så kan man angive, at det er korrekt. Og en række andre ting. En anden måde, man kan skabe links på, det er ved at have sådan nogle opsamlingskommentarer. Jeg kan folde sådan et opsummeringspanel ud, og der kan jeg have skrevet, og dem kan man også lave på forhånd og distribuere til brugerne, længere sæt af kommentarer, sådan at mens læreren sidder og læser, så kan de trykke på en knap her, og så bliver der skudt noget ind direkte til bunden af dokumentet, eller hvor man nu vil have det henne. Jeg bruger for eksempel nogle gange at konstruere sådan et kommentarskema til mine elever, når jeg retter en opgave. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan det ser ud. I kan se, der er tomt nede i bunden af dokumentet her. Og hvis jeg så klikker på det her kommentarskema, så får jeg indsat sådan en stor skabelon, som jeg kan fylde ud i, og også kan skyde tekst ind i, og have links osv. ind i, og derved forbedre kvaliteten af feedback, eleverne får. Man kan også vælge, og det virker meget, meget stærkt på eleverne, at indtale en kommentar. Så trykker man bare på den lille optager, og den optager så lærerens besked til eleven, og læreren taler direkte til eleven fra opgaven. Og det er noget, der gør, at kvaliteten af feedbacken kan blive bedre og virker meget personligt. Og det kommer simpelthen bare ind direkte via et link, som afspiller fra skyen, eller embedded, hvis de sidder på en PC, som kan afspille direkte. Så der er en række muligheder, der er mange flere af de her. Jeg vil gerne give jer en meget mere udfoldet demonstration, for at man kan binde lærerens og elevens arbejde med skriftlighed sammen med de forskellige digitale læringsværktøjer, I har produceret. Håber det fanger interessen. God fornøjelse med det.